Bütçeyle. Schrijf direkt schende, Erlen. Fanden kan kun bedre kendt som Bokken. Ja, ja. Hvorfor er det, at vi falder over trappen stadigvæk? Jeg troede, du havde gjort jamen, det. Op. Jeg ved ikke, om der er en, der har kastet op på den igen, eller hvad der er sket. Det kan sgu godt være mig. Det var jo undskyld. Bandekrig, bandekrig. Det er bandekrig, bandekrig. Det er bandekrig, bandekrig. Det er bandekrig, bandekrig. Åh, oh man, du flyver så godt, man kunne falde i søvn herom. Fordi jeg falder i søvn, simpelthen, ja. Nå. Ja, ja. Ja. Jeg er en af de øde af slagsen. Så det er kun dig, der må flyve helikopter? Ja, lige pt. Jeg har en idé. Hvad nu, hvis det er, vi flyver ned til bilforhandleren der, så siger vi, jo, jeg skal købe en bil eller noget, så ser det mega cool ud, vi kommer i helikopter. Ja. Eller vi kan også tage på McDonald's i helikopter. Altså, min kammerat Vladimir, han har et jetfly. Den kommer jo også godt herud, men ja. Det er ikke nemmere at tage på McDonald's i et jetfly. Nej. Men det må da lige se til, hvis I køber en eller anden fed bil eller andet, så kan vi godt lave et eller andet nummer med det jetfly der. Jeg skal bare lige snakke med Vladimir. Oh, nice. Så er der han der. Tak for turen. Velbekomme. Hej, Shai. Goddag. Der. Så får du lige... Nu er en entré, det der. Ja, det er et privat pilot. Du ved. Ej, det er gas. Ja, det er helt dyr. Vi vil bilførende. Men hvad med vores biler? De holder tilbage på PD. Nå ja, for helvede. Ej. Det vil også bare være uprofessionelt lige at lande her, og så skulle løbe hele vejen efter sine biler. Kasper. Steffen. Hvad smager hende sig? Gytter. Er det dig, der holder M6'eren? Nej, jeg har ikke nogen plads. Åh. Hvad fanden sker der, mand? Du skal lige komme på motorcyklen. Nej, det er det der med at sparke, det har jeg gjort. Nej, det er ikke det. Det er ikke det. Og så tryk G. Bare spam G. Prøv at se fra siden, hvordan det ser ud. Så dumt ud. Det er det, der er sjovt ved det. Kan du ikke bare køre derned? Jo, det kan jeg også godt. Jeg skal bare lige hjælpe på. Det er så bedst, gør med ryggen. Han bare kører, mens G er aktiveret, så kører han bare med hovedet ned i styret. Ej! Hvad laver du? Jeg kom til at trykke F. Er der læge på jer? Okay, ring til en læge. Jeg er død. Bare tag G. Ja, okay. Shit, jeg har fået den hudrødskrabning. Jeg mistede ikke engang noget liv. Jeg døde bare for hårdt. Ja, det kan jeg sgu se. Ej. Kasper, du skal ikke køre mig over. Ej, det er mig. Han ligger lige her. Vi skal ned til Paul. Han ligger lige her med mig. Ej, Steffen, jeg ved ikke om... jeg har i hvert fald ikke hørt det. Jeg ved ikke om Tobias sammen. Kan du ikke lige... prøve lige at sige din sætning fra Fin... Fra hvad? Finfyrgruppen. Kom lige med den. Jeg ved ikke. So serious! Så er det bare straks... Hvad skete der? Han faldt af motorcyklen. Faldt han af motorcyklen, siger du? Han ikke gjorde, han skulle godt nok, han brækkede benet, tror jeg. Han kørte ikke for stærkt, kan jeg fortælle, for jeg sad bag på ham. Så han kan bare tage foden forkert, så han snublede. Det er jo ikke så godt. Nej, det er fandme dumt. Åh, jeg skulle trykke G, og så kom jeg til at trykke F. Øj, mand, hvad skete der? Er du okay? Det ved jeg ikke. Helt, altså, for hold da kæft, mand. Det er jo aldrig... Der er lys. Ja, der er lys. Hvad fanden? Er det mig, der får mistet? Det var vist godt, du havde hjelm på, da du væltede. Det så ud som om, bro, at du mistede pedalen. Ja. Ja, det var har du ondt nogen sted? Eller? Jeg har lidt ondt i min fod. Der. Jeg tror, det er den, der tog fra først med motorcyklen, da... Nu ved jeg ikke, faldt jeg, eller hvad skete der? Hvad fanden ligger her for? Din ven her, han siger, at du faldt med motorcyklen. Vil du med på hospitalet, eller vil du gerne have noget smertestillende? Kan du ikke bare lige give mig noget smertestillende? Må jeg også få noget? Men klar. Ej, det er gas. Ja, du må godt få noget smertestillende. Nå, okay. Ja, men vi ses. God dag. I lige måde, tak for hjælpen. Vi er på vej til dig. Julemand. Bang, bang, tjik, boom, boom, Mark. Åh! Nej, du er ikke den igen.
Jeg er ikke død, jeg er ikke død. Jo, det var det. Hvordan gjorde du det? Jeg skød bare den. Jeg havde tænkt på, om vi ikke skulle holde et event, fordi det er et stykke tid siden. Jo, det kan vi godt. Et nytårsevent. Et nytårsevent. Bedste nytårstale, 50.000. Ja. Ja. Det kunne vi sgu da godt lave. Ja. 5 millioner. Det er både... Ej, jeg tror næsten, vi skal sætte den på 75.000, fordi der skal være folk, der tør at gøre 100, det. Sæt den på 100. Ja, sæt den på 100. Det. Altså, det er hverken for svært eller for nemt. Altså, for helvede, vi skal jo starte til at bruge nogle af alle de penge, vi har. Mm. Altså, ikke fordi vi bare skal bruge dem, vel, men altså, vi har 7 millioner til event. Så den første nytårstale, der bliver holdt, det er bare, hvor der bliver sagt, Gud bevare Danmark. Ja, altså. Skal jeg skrive, Ja, du skriver, fordi så tror jeg, der er flere, der kommer. Og jeg skal lige have skifte tøj, kan du ikke lige... Fordi de skal det er 100k. Ja, bare sæt 160, hvis det er. Skal vi ikke bare lige give dem 10 minutter til at gøre sig klar, så bare sige 10 minutter, og så kan folk også lige blive færdige med det, de er i gang med og sådan. Skal vi bare sige klokken 8? Jo, lad os bare gøre det. Kasper, prøv at se, hvis du løber herfra, ikke? Og så trykker U. Okay, det var forkert. Men du trykker U, så kan du flyve fucking langt. Ja, det kan man. Fløj bare bagover. Det ser så godt ud. Shit! Shiek, jeg kommer. Okay. Hey, Steffen, skrev du ikke en shiek? Shiek. Gud bedre Danmark. Okay, Røjlang. Fuck, du Røjlang, ja. Vi sender vores største tanker. Okay, hvem står i baren? Det gør jeg bare. Nå, okay. Så skift lige tøjet. Kommer de allerede nu? Hvem er søens folk? Jamen, vi kan bare gøre slår. Åh, fuck, jeg er helt nede i røget, Kasper. Hvad siger hun? Hvem er søens folk? Er det sådan nogle militære, eller? Det er vores marine, mand. Ja, okay. Søens folk, det lyder bare som sådan noget, sådan nogle sømonster. Den, der, nogen, det, der er udstøtte. Det danske folk, vi har, der bor under vandet. Det er da bare søer, det er jo hundgrise, det er jo en... Søens folk. Som kalder sig sølgrise. Gud, det var Danmark. Gud, det var søernes folk. Jeg fik altså stadigvæk ikke færdig, hvad søernes folk var. Prins Henrik har nogle ordentlige tyrene også. Kronprinsen og jeg har været på Grønland. Så har vi også lige fået bak på. Nu er der kommet gæster. Er der kommet gæster allerede? Ja, de holder herude foran nu. Ja, vi siger bare den første åbne om 14 minutter, eller hvad? Skal der noget pulver? Der er et specielt tilbud i aften. Der er 2 bøjer for 3 bøjers pris. det er... Jeg faktisk godt have 3 bøjer. 3 bøjer? Gudis, vi har altså kun 26 bøjer i køleren. Tak, ja, så må du sætte prisen op og sige, at de her det er sådan nogle sjældne bøjer. Skal jeg sælge en for 3.000? Nej. Den som tager det, er LSD. Hvis det er læge, jeg sværger. Læge, hvis du gør det, jeg sværger, du får en trykker. Hvorfor ligger der LSD på gulvet? Hvem er der rende og smider det? Det kan jeg sgu ikke mig. Det kommer jeg og tager, hvis der ikke er nogen, der... Jeg tror ikke, det er LSD. Jeg tror, det er en fejl. Der skal vist stå ild i det. Åh, okay. Jamen, det tror jeg også. Elektrikeren, der er derfor, man ikke kan se dem. Jeg har det sgu lidt dårligt. Jeg må lige undskylde. Læge. Hey, læge. Jeg har det altså ret godt. Jeg har det ikke ret godt. Jeg kom sgu til at strikke 6 bøjer lige efter hinanden. Jeg har da ikke noget antiope, kan jeg lige kasse. Antiotika? Nå, det er sådan antiotika. Antiidiotika. Bare 2 brandmænd. Jeg skal have en brandmand og hende. Ja, dig der skal have en brandmand. Den første kommer over til mig. Oh, undskyld. Tobias. Ja, det er mig. Tobias. Okay, det er dig. Yes, jeg står lige betjent nogle kunder. Hvorfor er det at vi falder over trappen stadigvæk? Jeg troede du havde gjort den. Jeg har da gjort den ren. Den var helt fedtet den dag. Jeg tørrede hele lortet op. Jeg ved ikke om der er en der kastet op på den igen eller hvad der er sket. Det kan sgu godt være mig. Det må jeg undskylde. Satan, det der trin der er et eller andet. Hvordan er det kommet til? Hvordan er det bedre kendt som brøndmand? Ja, ja. Hvad med de der lorte tønd, man kan? Åh, for helvede! Du skulle have din brøndmand. Jeg tror, de er for heksen. Jeg skal have min brøndmand, fordi jeg er brøndmand. Ja, de er fra, men det er sjovt, fordi jeg kan godt gå op, at moden er skændet. Ej, det kan jeg ikke.
Og en brandmand er bedre kendt som Jeg synes, det er så sjovt. Fuck, hvor er det dumt. Det var mig, der viste jer det der. Der lader hvem ejer den her bar. Jeg vil gerne sove, så jeg får han trappe. Som man ikke duer. Ja, det er mig, og det er mig, der ejer den. Men så du skal bare lige hoppe i en gang. Du skal ikke hoppe. Du må hoppe, så flyver du bare. Men hvis du skal skynde dig sagsøg, så kan du bare gå ud af baren, hvis det. Har du noget imod, jeg ligger inde på de stole der? Jeg har det ikke særlig godt. Ja, det har jeg. Så gå ud i bilen, hvis det er mig, og så kører jeg hjem. Nej. Nej. Jeg fucking er sød, Når han sidder og brokker sig. Ej, nu må I simpelthen. Så må I lade være med at løbe ned ad trappen. Ja. Nogen, der har en antibiotidiot. Det laver den forlæns sandtor hele over bordet. Okay, så alle får lige forklaret reglerne. Der er ikke nogen, der snakker, mens der er en anden, der holder en nytårstale. Den, der holder den bedste nytårstale, vinder 150.000 danske kroner. Den, der, hvis man skal tale til nytårstale, så gør man det op på det her trappetrin her. Og der er ikke nogen, der taler, mens det er altså virkelig dårlig stil. Super. Jamen, så lad os showet begynde. Men der er spørgsmål. Må jeg starte? Nå, undskyld. Der var et spørgsmål. Jamen, er pengene skattefri, eller hvad? Det er skattefrit, det er 150.000 kvitterfrit, altså lige i egen lomme. Er der begrænset tid på, hvor lang tid den må være? Altså, skal du ikke selvfølgelig ikke være en time, men altså, bare gør dit bedste. Kan vi ikke sige 2 minutter? Okay, først og fremmest, så glædelig nytår til jer alle, og jeg håber, I kan komme godt ind i det nye år. Jeg vil rigtig gerne takke alle mennesker i hele denne her by, for at lave en rigtig fed stemning i denne her by, og der er blevet gjort noget rigtig fedt ved det. Og så håber jeg bare, at I alle sammen kan have et godt nytår, og jeg håber, at I vil blive i byen til næste år, og vi kan være her igen. Gud bevare hele byen og os alle. Selv tak, selv tak. Rigtig fint. Sådan, mand. Selv tak. Måske stille mig. Super, woohoo! Jamen, næste levende billede. Okay, jeg vil sige rigtig godt nytår til alle herinde, og også alle her i byen. Jeg er jo læge her, og først og fremmest så vil jeg også sige tak for at jeg må være herinde i byen her, at jeg ikke er blevet smidt ud af skat. Så vil jeg også takke min mor og min far for at de har gjort, at jeg har fået en god uddannelse. Rigtig godt nytår. Jo, tak lige mod. Og tak lige mod. Lige mod. Først og fremmest så vil jeg sige, år 2018 er gået rigtig godt. 2018, det første halvår i år 2018, har jeg været hjemløs i alle mulige andre byer. Da det halvår var gået, kom jeg her til byen, fik en masse venner og kom rigtig godt til. Jeg fik meget hurtigt et job som bilforhandler, og det er gået godt. Hvor jeg så senere hen har mødt nogle dejlige mennesker, der har hjulpet mig i gang med det hele. Nu står jeg som bilforhandlerchef, og i år 2019 vil jeg sørge for, at der kommer bedre tilbud til folk. Først og fremmest, eller allersidst kalder man det. Jeg er lidt nervøs, hvis I kan høre det. Så vil jeg sørge for, at der bliver solgt nogle flere biler. Godt nytår. Jo, you go girl, you go! Blot! Jeg har ikke været i byen her så længe, så jeg kom herind i 2018 for et par dage siden. Jeg har allerede fået rimelig mange venner, og jeg er blevet godt bekendt med mange. Først og fremmest vil jeg sige, ønsker jer et godt nytår og sådan. Jeg ser frem til et godt 2019 med mange nye venner, og det var egentlig talt bare det. God tale, mand. Ved du hvad? Lad lige mig komme til en gang her. Ja, så gør det. Den første, der skal vinde. Undskyld. Jeg siger lige en ting. Til alle dem, der deltager, de får lige, hvad de vil have gratis, som det første, de bestiller op ved bartenderen. Jeg siger det bare. Jeg vil rigtig gerne have. Vent, vi gør det lige, når vi er færdige. Ja, god aften, drenge. Og tak fordi I vil komme alle sammen. Mit navn er Dennis, og jeg er meget ny i byen. For det første vil jeg gerne sige mange tak til alle jer, som har været velkommen her. Og taget godt imod mig. Jeg har ikke været så glad for at være i en by som jeg er i dag. Og jeg håber på, at I vil lade mig blive her. Jeg håber på, at jeg kan lære mange flere mennesker at kende. Så vil jeg bare lige sidst gerne lige ønske jer et rigtig, rigtig godt nytår. Og pas på jer selv derude, ikke? Ja, lige mod. Det var virkelig godt. Så går vi ud og finder ud af det, og så alle dem, der har deltaget, de går bare op til bartenderne og lige siger, at det er den første ting, de gerne vil have, den er gratis. Kan jeg få en helvedes masse øl, som nok bliver betalt?
Undskyld mig alle sammen, at I sidder og lytter efter, mens vores chef han lige siger et par ord omkring, hvad vi har fået ud af. Vent lige med, vi stopper lige bestillingen en gang, jeg vil lige holde en lille tale. Altså nu taler jeg for alle bartender og hele barpersonalet, når jeg siger, at vi er virkelig glade for, at det er, I møder op til sådan nogle her ting her. Fordi at, som sagt, baren er et meget svært sted at tjene penge, og det er et meget svært sted at, at skulle holde det hele op, hvis det ikke rigtig møder så mange op. Og det gør sig så bare rigtig glad, når det er, vi ser, at der kommer så mange, som der er i dag. Er I klar? Skal vi lige få en trumpe? Ja. Det er fandme i orden. Værsgo. Mange tak. Tillykke, Jeg tænker, mange tak. Yes, jeg går lige over og skulle hente kontanterne i vores pengeskab engang, så vent lige. Det var et fedt arrangement, faktisk. Det var altså også en god tale, det der, Dennis. Ja, jeg har et spørgsmål. Hvorfor er der en læge på arbejde, som vil drikke? Jeg kan ikke høre dig. Jeg var lidt nervøs. Hvad har I så? Hvem spørger? Der er ikke flere øl. Det er sgu en meget heldig læge. Hvor bliver det? En af mine kollegaer, der hedder Jeppe der, han har også været hernede og få. Hvor bliver det? Hvorfor får jeg så nemme grineflip i aften? Har du røgnet skæv? Ja, hvad så? Jeg undrer mig virkelig over, hvordan dit hår kan sidde så godt, når du har hætte på. Det er fordi hætten, det holder det tilbage. Vi fik solgt helt ud af øl. Eller hvad man skal sige. Oh my god, nu kommer... Ej, der er tre politibiler. Hallo, gud, hvor er I henne? Er I inde bagved? Når vi lige ved at skifte tøj. Yes, jamen den første, det er dig, betjent. Yes. Kan jeg få et kaldenavn på dig? Petersen. Bravo 118W Petersen, eller Valg Petersen, det er jo det selv. Ej, jeg er rolig nu. Det er pænt mange gange Petersen.